Velkommen! Mit navn er Helen Nielsen, og jeg er underviser på kreativtalent.dk. I dag skal vi skrive bogstavet M, og det består af 9 trin. Vi starter med en firkant, en streg ned, en firkant. Så bygger vi bro til den næste streg og firkant. Og den kloge vil se, at der er allerede et ind her, men vi fortsætter. Og så har du et M.